Hej, og velkommen til den her video. I dag skal vi, har vi også Sofus med. Og han filmer også til sin kanal. Ja, for helvede. Så gå ind og tjek den efter den her video. Fortnite-nødden. Og i dag er jo grind. Så en lille kant, der er det der. Nej, så er et lille misfoster. Det der er misfoster. Hvad taler du om? Det der er misfoster. Ja, der er også et andet misfoster, men han er lige i gang med at filme. Den skal vi lige have igen. Hej og velkommen til. I dag der grinder vi den her sorte en. Ja, fucking. Oh yeah! First attempt. Vi grinder på rød. Oh my god, man. Close, man. Good game. Det gør det der også. Et år, vi kalder det Bright Butter. Jeg har
har I gået meget længere til dig. I hvert fald 4. Men der var også en gang, hvor du holdt en lang pause. Ja. Fuck, mine væltede. What? Det ser sygt ud. Så er vi sgu i gang her. Fuck, noget bedst. Hej og velkommen til i dag. Jeg vil gerne det der var min ven Oliver, der lige grindede den her. Ja. Bare lige glædelig 3. december. Og glædelig 3. december, mand. Det er nok 4. december, når I ser den. Den her røde, den her sorte rail her, som I kan se. Det var bare for sjov. Jeg skal ud til det. What shit? Jeg væltede lidt. Bare lige han er så, han er syg ud. Let's go, chicken. Prøv jeg lige at lande mit tæve ud, ikke også? Move, make it move. Shut it. Ja. Oliver, Ah. jeg grindede for hårdt. Ja. Fordi jeg ikke så vælter, det er på grund af, at jeg kører så hurtigt. Men han der Oliver der, jeg kører lige der. Han kører for langsomt, når han grinder. Han kører for langsomt. Du skal køre hurtigere, Oliver. Du skal køre hurtigere. Jeg skriver lige i kommentaren. Han skal ikke bestemme, hvad jeg skal. Hvad siger du? Ikke noget. Skriv i kommentaren, hvor irriterende jeg er. Nej, det skal jeg bestemme over. Hvad fanden? Er det Den kom, bitch. 6, 7. skriv i comments. 6, 7. Let's go. Hvad er der? Jo. Husk lige at gå ind og subscribe. Oliver, flytter. Godt. Klokken er sådan... Pause videoen, og så Klokken er måske sådan abonner og 5. like videoen. Ned in the description. Det er der ikke er andre. Og så kører vi, og så grinder vi den her. Vi kunne grinde Oliver på sliden. Oh my god. Jeg hopper lige over jer. Hvis det godt, min telefon er på railen, så, og jeg har lige grindet over jer og hoppet over jer. Eller, Det er rigtigt. jo det er. Det er ikke rigtigt, så selv. Og shout out til NV Pro Scooters for at give det verdens bedste løbehjul, mand. 1400 Det næste løbehjul, jeg kommer til at have, det er verdens letteste dæk. Og så måske hans far. Verdens letteste bare din Thomas. Ja, men altså, jeg tager den der. Hvis du vælger med på den, så gider jeg ikke. Hvad?
Ja, ikke noget. Så vælter Så du det er noget det. Og så nok også nogle nye hjul. De er de helt cool. Oliver Simon. Adam. Jeg kom ikke Adam og Eva. Jeg sagde Adam. Jeg skulle ikke Adam og Eva. Jeg sagde Adam. Oj. Mødes et sted, hvor jeg skal prøve at lave tæve. Vi mødes derovre. Jeg hopper over jer, guys. Just kidding. Hvordan er det der? So close. Freedom Connection. Ses, Miller! Nej, kører du lidt op på den der low 180? Fy for helvede. Tag! Fuck, du er tæt på. Prøv lige at tage på hver gang. Og by the way, jeg har allerede en tæve. Så Ja, det gjorde du op på. jeg er faktisk lige her. Bare over på Lige før. den store ramme der. Lige der. I kan nok ikke se den. Den er derovre. Hvad var det nu for en sted, du tilbud på, Oliver? Hvad var det nu, den der skatterband, som vi tog dig med på, hvor du lavede tilbud? Det var over på... Fuck, men du langt til fitness på Aarhus. Det er ikke sådan. Det er. Så her. Du tager det hele her op. Ja, det skal den jo også op i luften. Det skal ikke bare... Shit, ikke det skimmel. Der kom du, Oliver. Ja. Jeg har en GoPro derhjemme, så jeg kan have sådan ting på det. Altså, når jeg kører ikke, så skal jeg have en GoPro. Ja, når jeg får GoPro, så skal jeg også have sådan en. Skal jeg bare have sådan en holder. Får du en chance? Ej, godt! Come sammen, I kan drop in. Jeg prøver at hoppe over telefonerne. W vel. Hvad mener du med damn? Damn over det. Det var ikke det, jeg sagde, Oliver. Lad os få nogle tips. What the fuck, Oliver? Det var fandme fedt. Jeg skal nogle tips med hele tiden. Nu skal over til grindet. Og det er faktisk dejligt at ligge ned. Prøv at ligge ned. Det bliver bare også lidt koldt. Er det koldt? Du har jakke på, Oliver. Det er tænkt. Du bliver kold. På benene. Jeg rørte heller ikke med benene. Så er det sådan, at du gør. I'm not worried about that. Kom on. Nogle piger. Oliver?
kommer lige. Det var alt det for i dag. Ses, mors. Jeg tager over på grindstedet igen, så vi ses derovre. Så. Så er vi her igen. Ja tak. Det var alt for den her video.